Thomas. Moin! Er du klar, eller hvad? Skål! Okay, nede fra Sønderborg her. Jeg gad ikke komme alene i aften, så jeg tog lidt venner med, og Mia med, og det var så også meningen, at jeg skulle have taget kvinden med i mit liv. Kvinden, jeg virkelig elsker utrolig meget, og egentlig bare kvinden, jeg gerne vil være gammel med. Hun skulle bare noget med kæresten i aften, altså. Nej, men single kontra forhold. Altså, jeg har gået og tænkt lidt over den her, fordi som sagt, jeg er single, og det er der en grund til, men det snakker vi om bagefter. Men det der med at være single, det sætter jeg lidt op imod det, hvad man egentlig har i et forhold, altså. Et forhold, sex med den samme kvinde, igen, og igen, og igen. Eller single, uforpligtende sex, og på nye grænser, nye ting. Altså, helt ærligt, når vi lige sætter op imod de nye ting der, så hvem herinde kan bedst lide det at være single? Prøv lige at klappe en gang. Jeg havde talt, at jeg faktisk håbet på, at der var mange flere kvinder, der klappede den. Altså. Nej, men jeg er single som sagt, og det der er en grund til. Det har intet at gøre med, hvordan jeg ser ud, hvor jeg kommer fra, eller jo, det har det nok lidt at gøre med. Altså, Sønderborg, det er en dejlig by, men har I nogensinde været sammen med en sønderjyde? Nogen af jer? Prøv lige at klappe en gang, hvis. Så det folk kan tage med i aften. Nej, jeg kan ikke det der med at være sammen med en sønderjyde, altså. I seng sammen, det bliver lidt hedt. Hun når klimakset, og så pludselig så hun, er kommet! Og så trækker jeg penge til mig selv igen og glemme det. Nej, jeg kan rigtig godt lide porno. Hvor mange af jer herinde kan godt lide at se lidt porno sådan om aftenen? Det der er problemet ved porno, det er, at det virker ligesom et hver anden form for narkotikum. Et eller andet tidspunkt opbygger du en tolerance over for det, bliver lidt immun over for det. Det skete med mig. Jeg er gået helt væk fra heteroseksuel porno. Jeg kan ikke klare det mere. Jeg er gået over til homoseksuel porno i stedet for. Jeg forestiller mig bare, at det er en saftig lille trekant, og kvinden er 5 minutter for sminket. Det var faktisk ikke helt dårligt, den der. Jeg er gået i gang med at skrive en selvbiografi. Så jeg er kun 27. Jeg har en masse ting, jeg skal nå endnu, så jeg kan lige så godt gå i gang med at skrive. Og jeg er nået til det dejlige kapitel om mit kærlighedsliv. Det gav mig ideen til en helt ny dejlig bog, i stedet for, som jeg kalder mig og psykoserne. En dejlig bog, der skildrer alle de der psykotiske kællinger, jeg egentlig har været sammen med. Kvinder, der har OCD, kvinder, der godt kan lide at skære i sig selv, eller kvinder, der synes X-Factor er en god idé, eller bare har personlighedsvalgning. Af alle de her kvinder her, der er dem, der er skizofreni, det er de bedste at være sammen med. Tro mig, det er de. I ligger i sengen sammen, du vil noget, hun vil ikke noget. Fair nok. Du venter bare 5 minutter, banker på og sætter, når den her gang åbner døren. Jeg kunne egentlig godt tænke mig en med Tourette dog. Prøv det en gang. Altså, jeg kan godt lide en kvinde, der snakker dirty i sengen. Hvis jeg nu i samme sætning med Thomas kan få indsat noget som big fisse luder, så tror jeg rent faktisk godt, at jeg kunne blive rimelig opstillet den aften, altså. Eller epilepsi. Det kunne også være en helt god idé, fordi så skal jeg ikke gøre noget overhovedet. Jeg skal bare ligge stille og finde. Det går bare virkelig fuldstændig til den. Det var sandt, hvad jeg havde. Tak skal I have.